Ja, god aften. Så det er mandag 6:15. Og ligger så nyheder. Jeg vil lave en video, der hedder Drunk Over Sex Egg. Jeg har købt, jeg tror det var Fakta, der havde de der tilbud for 6 kroner bakken her. Ja, det er med grydeskab, men det kræver, jeg skal lige ordne panden og... Så... Men først tager man noget vand, en gryde. Så putter man noget koldt vand i. Det er en kokkeskole, hvordan man koger æg. Og så putter man ægene ned i vandet. Forsigtigt. Og gør det. Man skruer på panden, og så skruer man helt op. På max. Og tjekker lige den rigtige plade. Og så putter man låg på. Og så venter man til det koger, og så skruer man ned igen. Så tror jeg, det skal købe 10 minutter eller sådan noget. Så har man nogle til æggemader. Åh, det er vist beskidt. Sådan. Det var bare en lille video.